Hej alle sammen, og velkommen til Gør det selv ideer. I dag vil jeg vise jer ting, som du bare skal have, hvis du skal sy. Og i dag vil jeg ikke kun vise jer de ting, som professionelle bruger. Jeg vil også give jer nogle gode tips og tricks. Nogle gode ideer, ting som du måske ikke havde forventet. Hvis du gerne vil høre lidt mere om det her, skal du bare blive på kanalen. Hvis du har en symaskine, har du brug for nogle flere ting. Der er dyre og billige symaskiner. Nogle af dem kan lave nogle meget komplicerede ting. Men de er alle det til fælles, at alle kan sy helt normalt. Så uanset hvilken maskine du har, får du brug for sådan nogle symaskinenåle som dem her. Sådan her ser de ud. De er ret billige. Og der er mange forskellige størrelser. Den her er 70-100. Men de findes i tyndere og tykkere udgaver. Det kommer jo helt an på, hvilket slags projekt du har. Og så er der jo specielle nåle som jersey eller stretchnålen eller tvillingenålen. Igen kommer det jo an på, hvilket slags projekt du er i gang med. Bortset fra det har vi jo selvfølgelig brug for noget sytråd. Jeg anbefaler helt klart altid at have en sort og en hvid. Og dem kan du også få i forskellige tykkelse. Husk at købe sytråd, der er lavet til symaskiner. De er lidt stærkere. Det var altså de grundlæggende ting, når det kommer til symaskiner. Og så har du altid brug for almindelige synåle, altså ting, som du syr i hånden. Og de fås selvfølgelig også i forskellige størrelser. Og jo flere forskellige størrelser du har, har du selvfølgelig mere fleksibilitet, når du syr. Og her på siden kan du altid se størrelsesnummeret. Her er det 1-9, og du køber den normalt i et sæt som dem her, med ret mange nåle i selve pakken. Og der er forskellige navne på de forskellige nåle, alt afhængig af, hvad du har brug for. Og så er du selvfølgelig brug for helt almindelige stoppenåle. Det er virkelig vigtigt, især hvis du arbejder på store stykker stof. Selv for helt små projekter, det er altid godt at have dem her. De er virkelig uundværlige for at sikre dig, at der ikke er noget, der flytter sig. Du kan se her, jeg har forskellige slags. Jeg har de helt almindelige stoppenåle, og dem her med en større stoppenål her for enden. Jeg kan bedre lide at bruge dem her. Det er nemmere at se dem, når jeg syr. Og her har vi så stofsakse. Det er vores helt specielle sakse, som vi ikke bruger til noget andet. Vi bruger dem kun til stof. På den måde sikrer vi os, at de forbliver skarpe. Og du kan se her, at den her saks er virkelig stor, så den bruger jeg til store stykker. Og også til lidt tykkere stof. Og her kan du se alle de andre forskellige størrelser. Og jo mindre de er, så kan du bruge dem til mindre projekter, mindre stykker stof. Den her saks er zigzag, og igen kommer det jo an på, hvilket slags projekt du arbejder på. Der er også andre ting, du kan bruge til at skære. Der er den her ting, du ruller med. Det er nærmest som en pizzaskærer. Den kan du også bruge til stof. Bare lige pas på underlaget, at du ikke kommer til at skære igennem noget. Men uanset hvad, er det godt at have nogle stofsakse. Og så har du selvfølgelig brug for noget at måle med. Det første her er vores målebånd. Det er virkelig godt, fordi det selvfølgelig er meget fleksibelt og kan bøjes. Hvis du fx skal måle dig selv, kan du putte det rundt om livet. Og så har vi en helt almindelig lineal. Det er virkelig en god idé at bruge det, hvis du skal have en lige linje. Eller for eksempel, hvis du skal mærke noget af, som skal være i en lige linje. Og så har vi så den her håndmåler. Den er ligesom vores anden lineal. Den er bare lidt mere bøjelig, lidt mere fleksibel. Og på den anden side har du de her zigzaglinjer. Og dem kan du også bruge til at markere ting af med. Og her har jeg så en meget gammel skole trælineal. Men det er det samme princip som den helt almindelige lineal. Du kan bruge alle de her linealer. Og her har vi så ting, du kan bruge til at markere dit stof med. Jeg vil gerne vise de forskellige ting, du kan bruge. Det, jeg mest bruger, det er noget stofgrid. Sådan her ser det ud. De kommer også i forskellige størrelser og former. Men det er altså den, jeg bruger. Det er meget nemt, fordi du kan jo nemt vaske det af. Det efterlader ingen mærker. I hvert fald ingen permanente mærker. Og her har vi nogle vaskbare kuglepenne, blyanter og lignende. De er normalt ret billige at købe i de forskellige butikker. Så det er også et meget godt valg.
Og så har vi det her lille værktøj, jeg er faktisk ikke helt klar over, hvad det hedder. Det her, det efterlader også små mærker. Men det gode ved det er, at hvis du stryger over det bagefter, så forsvinder mærkerne. Det er dog ikke noget, jeg bruger særligt tit. Men nogle af mine venner, de elsker at bruge det her. Og her har vi så en helt almindelig blyant. Det er, hvis du har noget lysere stof, så det er jo en god idé at bruge det. Og sidst men ikke mindst, stoppenåle. Og her har jeg så noget vokspapir. Jeg har bare brugt noget helt almindeligt noget, jeg fandt i mit køkken. Men du kan også bruge pap. Det er en virkelig god idé at bruge det her, især hvis du skal tegne og følge et bestemt mønster. Og så har du selvfølgelig brug for noget at sprætte op med. Det bruger du til at sprætte syninger op med. På den her måde kan du gøre det pænt og hurtigt, uden at ødelægge noget andet. Du kan selvfølgelig godt bruge en stofsaks, der har en skarp ende som den her. Den kan du altså godt bruge til at sprætte ting op med. Og så skal du jo have et strygejern. For at dine færdige projekter skal se pæne ud, er det godt at have sådan et. Der er selvfølgelig nogle projekter og noget stof, som vi ikke stryger. Men for de projekter, hvor du godt kan stryge det, kan jeg godt lide at gøre det, fordi det simpelthen bare ser pænere ud. Og det kan også gøre det lidt nemmere at arbejde med stoffet. Du kan selvfølgelig få mindre eller større strygejern. Pas bare på, at du ikke kommer til at brænde dig selv eller stoffet. Så har vi så sikkerhedsnåle. De kan bruges til andre ting, til at hjælpe med at vende ting, så de ikke er på vrangen. Du kan fx bruge dem som knappenåle, hvis du ikke har nok af dem. Og her er vi så kommet til stoffet. Og her har du så også utrolig mange valgmuligheder. Du kan vælge typen, tykkelsen og farven. Der er uendelig mange forskellige valgmuligheder. Der er selvfølgelig noget materiale, som er sværere at sy. Men alle kan godt give et godt resultat. Det kommer jo helt an på, hvad du har brug for. Noget af de stof, du kan købe, kan også give sig. Du skal vælge det stof, der passer til dit projekt. Noget andet, du lige skal huske på, det er, i hvert fald det stof, jeg har købt, der er bredden jo allerede fastlagt. Fra 90 til 140 cm bredt. Det er normalt ikke meget bredere end det. Så du skal altså lige sikre dig, at det passer med det projekt, du er ved at arbejde på. Altså tjek lige bredden og højden, inden du køber det. Det er jo selvfølgelig nemmere lige at bruge noget og lave det længere, men det er jo svært at lave det bredere. Og her har jeg nogle symaskinespoler, jeg nogle gange bruger, og et fingerbøl, og en ekstra trykfod til symaskinen. Du kan også bruge tøjklemmer. Der er så mange valgmuligheder og ting, du kan købe, når du skal sy. Jeg vil ikke vise jer dem alle sammen. Det her, det var bare nogle få idéer. Jeg vil bare vise jer de ting, som jeg tit bruger, som jeg har derhjemme. Det var det, jeg vil vise jer i dag. Jeg håber, I godt kunne lide videoen, og det er noget, I kan bruge. Det var lidt anderledes end det, jeg plejer at vise jer her på kanalen. Hvis I gerne vil høre om vores andre projekter, skal I endelig trykke på den røde subscribe-knap. På den måde vil I få en notifikation, hver gang der er et nyt projekt her på kanalen. Tak fordi I så med. Vi ses snart igen. Hej hej!